Sundhedsstyrelsen og interesseorganisationen Danske Gymnasier opfordrer i et fælles brev landets gymnasier til at tage aktiv stilling og tage ansvar for at få skabt sunde rammer for eleverne i forhold til alkohol og rygning. Ifølge Sundhedsstyrelsen og Danske Gymnasier har der på visse gymnasier udviklet sig en uheldig festkultur med alkohol og rygning i fokus. Vi er alvorligt bekymrede for de unges rygning. Brevet er fredag sendt ud til landets gymnasierektorer. Skriver Sundhedsstyrelsen i en pressemeddelelse. Læs også, efter sidste års drukskandale, puttefest i Dyrehaven forløber i ro og mag. Vi ser desværre en gruppe i gymnasiet, der drikker rigtig meget, og det må jo ikke blive dem, der sætter dagsordenen for resten af eleverne, siger Niels Sandø, der er konstitueret enhedschef i Sundhedsstyrelsen. Opfordrer til røgfri skoletid for uden mindre druk skal gymnasierne forebygge, at unge begynder at ryge, står der i brevet. Vi er alvorligt bekymrede for de unges rygning, hvor vi ser en stigning i andelen af nye rygere. Læs også, drukkodex, gymnasier vil gøre op med elevers vilde drukkultur. Det er en kedelig udvikling, som det er vigtigt, at gymnasierne forholder sig til, siger Niels Sandø. Opfordringen til gymnasierne er at indføre røgfri skoletid. Her må der ikke ryges i skoletiden, hverken på eller uden for matriklen. Vi har et ansvar med en røgfri skoletid, undgår man, at unge begynder at ryge. Og begrænser rygningen for dem, der allerede ryger, er meldingen. Brevet sendes ud nu, så der kan tages stilling til emnet, før nye elever begynder efter sommerferien. Vi har som sektor et ansvar for at etablere nogle rammer for de unge, som kan sikre et godt og udviklende fagligt miljø og understøtte det generelle dannelsesprojekt, som gymnasierne står for, står der i brevet. Den linje skolen lægger i forhold til sociale arrangementer som fester, indbredur, studieture, fredagscaféer med videre, får stor indflydelse på de unges rus, middelkultur og videre indflydelse på elevkulturen og elevernes fællesskaber og læring. Her har særligt skolens alkoholpolitik en afgørende betydning, står der endvidere. /Ritzau/